Okay, så nu skal vi til at lave en labyrinttid. Så er jeg lige inde på random.org, eller random.org, så vi starter bare nu. Nummer 1. Det er Milles, der er hjerte, tror jeg. Jo, for vi tager herfra 1, 2, 3. Så yeah. Don't doctor me. Let me wanna be like oh. Jeg tror, man får 2 gaver hver eller sådan noget. Stop. Don't talk to me. Luther lame one. Jo, man får 2. Der er nok sådan... Jeg aner ikke, hvor mange venner jeg får, for jeg har ikke så mange. Nummer 5. 1, 2. Det er Elias D. Kopier. Stop. Don't talk to me. Det lyder underligt. Og nå, kom til at gøre det der. Okay, nu gør det igen. Det er godt nok ikke særlig god til. Jeg håber, at den giver nu. Tak. You wanna be like oh, totally like oh, totally. Stop. Nummer 2. Det er... Jeg tror enten er der 2 mere, der kan vinde ude i sådan. Enten er der 2 mere, der kan vinde, eller så er der en, der kan vinde. Sådan. Stop. Don't talk to me. Loser. Lame wanna be like oh, totally. Stop. Don't talk to me. Loser. Lame wanna be. Kiss one. Sidste vinder. 2. 7. 2. 5. Har jeg haft en 5'er? Jo, det har jeg. 5. 2. 4. 1, 2, 3, 4. Mille 10, 20 hjerte. Nej, jeg skal ikke. Ej, okay. Sådan. Og søg. Den er så god til. Giver dig så god sådan der. Sådan, det var alt for den her lille gave tid. Ja, så
Vi skal gerne vinde næste gang. Så går det nok noget tid, for så skal jeg lige have nogle penge igen. Det går ikke så lang tid. Jeg skal lige nogle par dage, så ja, vi ses alle sammen. Husk, vi skal med igen, så skriv smoothstop navn nede i den her kommentar. Ja. Til en video her nu. Så ja, vi ses.